Hej. Okay. Vi er kommet frem til At vi gerne vil... Vi har fundet frem til vores midlertidige problemformulering. Ja. Og vi vil gerne skrive noget om, hvordan den offentlige meningsdannelse sker i bogen 1984, kontra hvordan den sker i nutiden i Danmark. Ja. Ja, og så skal vi egentlig bare arbejde videre på vores problemformulering for at få den sådan helt sådan... Som vi gerne vil have, den skal være. Ja, så skal vi snakke lidt mere om det og sådan noget, men det er bare lidt svært. Vi har ret meget styr på det. Ja. Vi skal bare lige i gang med at skrive. Det har vi. Ja. Okay. Så det var lidt for i dag. Ej, må se. Se mine øjne. Ej, se, der er ikke noget. Okay. Skal vi slutte den af? Farvel.